og det er jo længe siden, vi fik den, ikke? De vil jo sige, der burde da også have en lejlighed med, ikke? Ja. Det er der slet ikke. Der burde når I fik den stå, og det kostede så så meget. Ja, ja. Vi bliver trukket på jeres konto. Ja, det står nærmest meget. Når I får den, så siger I, nå, den er gratis, det lægger vi helt i prøvebogen, og så kan vi altid kigge.